der bliver råbt og skræget på arbejdskraft. Det er lidt underligt. Vi er faktisk over 10.000 kollegaer, der er ledige i 3F. Og blandt de unge, der er 70.000, der ikke har noget hverken uddannelse eller arbejde. Det burde kunne løses. Hvis arbejdsgiverne starter med at ringe til 3F og spørge, om vi har arbejdskraften, så plejer vi at kunne levere. Og kan vi ikke levere de kvalifikationer, så er det uddannelse, uddannelse, uddannelse. Og det må kommunerne spille med på, sådan at vi rent faktisk får løst den problematik, hvis den skulle være der.